En UFO! En rigtig fjernstyret UFO! Wow. Og jeg prøver lige at flyve lidt derop omkring. Bare sådan, fordi at himlen ser pæn ud der. Nå, er jeg mente opad. Det kunne jeg godt mærke. Okay, og det filmede jeg heller ikke. Sådan er det jo bare. Nu stopper jeg nemlig med at filme. Af egoistiske årsager. Årsagen er, at jeg gider ikke filme mere.